Sig nærmer tiden, da jeg må væk. Jeg hører vinterens stemme. Ti også jeg er kun her på Trækkerhave. Anden sted hjemme. Jeg skulle have sunget lidt mere måske. Måske vel også lidt bedre. Men mørke dage jeg måtte se, og stormer jeg. Mine fjeder. Jeg ville gerne i Guds natur. Med frihed spændt mine vinger. I mit snævre bur. Det er alle vegne mig tvinger. Jeg ville gerne fra højdens sky. Udsendt de glade sange. Mimpel må jeg for kost og ly. En stakkels kjæl bunden fange. Tid ligevel til en smule trøst. Jeg er ud af fængsellet titter. Og sender stundom min vemods røst med længsel gennem mit gitter. Lyt og, o vandre. Til denne sang lidt af din vej du helt trætte. Gud ved. Måske det er sidste gang du hører livsfangen kvitte. Mig bæres for, som ret snart i kveld at give dig værket ved briste. Ti, kvidre. Vil jeg er dømt farvel. Måske det bliver det sidste.